Hej alle sammen, og velkommen til min lille begynderguide til knibler. Den her serie kommer til at hedde Knibling for begyndere, fordi der er nogen, der har spurgt efter, hvordan lærer man at knible. Så ved I hvad, jeg vil faktisk gerne vise det, for det er ikke så svært, som mange skår og tror. For at starte med at knible, skal I bruge nogle enkle besatte redskaber. I skal faktisk bruge seks forskellige redskaber for at kunne knible. Det første, I skal bruge, er selvfølgelig en plade. Den her plade er lavet for mango, beklædt med et stykke stof. Surprise, ikke mere I behov for. I skal også bruge, såsom knappedål. Det er en meget vigtigt bruger, for ellers kan I ikke holde tråden på plads. I skal bruge noget, og nu siger jeg det igen, noget til at holde tråden på. I behøver ikke gå ud og købe knippinden. I kan bruge sådan noget som blyanter. I kan bruge øh, I kan bruge en for eksempel. Det kan I også bruge. I kan bruge øh, alt så til at holde på tråden. I kan altså gå ud og købe dem. Køb dem på genbrugen. De er tit genbrugsbutikker. Sørg for at vaske dem, hvis I køber på genbrugen. Måske har I den, Måske en bedstemor, der måske gerne vil have med nogen. Hvem ved? Sørg for at have jer en boterisaks. Ikke en papirsaks. Men en boterisaks. Boterisaksen bruges til at klippe tråden af med. Det er papirsaksen, der er så ikke så god til fordi den er tykkere her rundt om, hvor den her er finere. Så lad være med at købe tråd med papirsaksen, men gør det med en broderisaks i stedet. En papirsaks kan I altid bruge til, når I skal klippe jeres prikkerbrev ud, og når de skal på et stykke pap, så kan I bruge denne her til det. Og så skal I selvfølgelig bruge en hæklenål. Det her er de fem remedier, I skal bruge. I behøver ikke med. Ret, nåle, noget til at holde på tråden, en saks og en pind. Ja, selvfølgelig skal I selvfølgelig også bruge noget tråd for at kunne knible. Det her det er noget tyk, tyk tråd her, men det er rigtig godt til at starte med, så I kan se tingene. Og vi vil faktisk bruge det her tråd her under omvisning af tingene og når vi skal vise jer, hvordan man laver tingene, så bruger vi primært det tykke tråd, så I bedre kan se det. Super. Så langt, så godt. De her remedier behøver I kun at bruge. Nål, en saks, nål, ikke en nål selvfølgelig, en tråd og en plade. Mere behøver I ikke. Selvfølgelig kan I anskaffe jer nogle flere remedier med tiden løb. Jeg starter kun med det her, jeg behøvede ikke mere. Jeg brugte faktisk køkkensaks til at klippe tingene med. Så fandt jeg ud, at jeg havde sådan her. Så. Udover de her ting her. Nu kan vi så, I kan se dem. Sådan der. Så vil jeg også anbefale jer at Anskaffe skal nogle flere ting. Se, hen med tiden. Dem har jeg her. I kan købe, anskaffe en korkprop. Det er start december. Der er snart folk, der skal til at have champagne Det er start nytår. Ja, den er fantastisk til at trykke alle nåle ned, hvis I bruger mange nåle. Så vil jeg anbefale at anskaffe jer på et tidspunkt en, en hulpræger, Det er en skaft med en nål i. I kan også bruge en hænder med en nål. Det ved jo bare, jeg sender. Den her den er fantastisk til at prikke noget ned med, så I kan fremvises på et tidspunkt anskaffe et ben, eller en nåleoptrækker, hedder de. Det er en lykke på. Jeg kan godt lide kobenet. Især fordi den her ko-ben har en på, en nåletrykker på, nødeltrykker. Den bruger jeg også til at trække op med. I stedet for hækkenålen, bruger jeg denne her. Det er en maskopsamler. Den bruger jeg i stedet for hækkenålen. Den har samme funktion. Der, ja, er det bare en ekstra hækkenål. Så bruger jeg den tredje hånd her. Den har jeg købt ved Hedens Høgarn. Og den er rigtig god til at holde på tråden, for den holder ved den. Den flytter sig ikke. For at for eksempel kunne binde to tråde sammen igen, den fester sprængt ind i midten af hele klipningen. Jeg skal nok vise jer, hvordan den bruger på et tidspunkt. Af et stykke pap, selvfølgelig. Noget pap, altid godt det at have noget af. Og der ligger det knipbrevet på. Rækkebrevet hedder det så. Og der skal du så have noget på. Folk køber tit det, der hedder bogplast. Bogplast er et fantastisk redskab til det. Det er det blanke. Køb gerne mat. Det er mat. Eller farvet. Men start, det du har, så som tape i stedet. Hvis du har noget pakketip, put det på i stedet, for det virker udmærket. Så har jeg nogle nulle selvfølgelig. Der er nogle gange, hvor jeg har noget, der skal syge sammen. Så har jeg nogle nåle og så nogle mere tråd. Men alt i alt, så behøver du ikke alt det her, behøver du ikke til en start. Du behøver kun de her ting til start. Du behøver ikke alt det her. Jeg har anskaffet flere ting med tidens løb, og jeg har knippet siden mig. Så jeg har også printet nogle ting i 3D. Så som nogle knippepinde har jeg også lavet i 3D. Men det her, det jo en lille intro -video på, Hvordan man skal starte på det, hvordan hvad du skal bruge til det, det er den her video det handler om. Så igen ikke noget noget til at holde på pinden på tråden hedder det. En bruderisaks. Knappe nåle og en plade. behøver du. Så er du godt på vej til at starte med at knippe. Så næste video kan I serien. den er faktisk lagt op samtidig med denne her der viser jeg faktisk, hvordan I spoler dem her op. Nogle pind op, fordi de skal faktisk spoles. Og vi bruger fire til at vise de primære grundslag. Så velkommen til den lille begynder guide for knibling. Så vi ses lige over ved den næste video, hvordan jeg spoler de her op.